dejligt med meget entusiasme. Jeg synes, vi skal starte med kategorien, der hedder Beginners. Og på en rigtig, rigtig, rigtig flot tredje plads, der har vi Susie. Ind i midten og stå. Og på den anden plads i beginners-kategorien, der har vi Merlin. Til Jasmin. Gunvor, det er rigtigt. Undskyld, Gunvor. Giv dem en kæmpe stor hånd. Selvom der stod det forkerte navn, så er hun selvtidig nok til at gå op og hente første pladsen, altså det synes jeg, det er rigtig flot. Ja, giv dem en stor hånd, og tak. Så har vi den kategori, der hedder Intermediate, og på en rigtig flot tredje plads, der har vi Lucia. Luisa. Luisa. Olga. Og førstepladsen i Intermedia går til Natalie. Så går vi videre til den kategori, der hedder Advanced. Er I klar? Tredjepladsen går til Rebecca. Andenpladsen i kategorien Advanced går til Christian. Førstepladsen, kategorien Advance, går til Pernille.
Ja, giv lige et kæmpe stor hånd igen. Så går vi til duo. Og der vil vi gerne se begge to, når vi bliver kaldt op. Så vi starter med en tredje plads, og den går til Emma og Rasmus. Anden plads i kategorien duo går til Lia og Diana. Sidst, men ikke mindst, dagens sidste præmie og førstepladsen i duo-kategorien går til Amalia og Emma. Giv dem alle sammen en kæmpe stor hånd. Og så vil vi gerne have lov til at takke dommerne. Thank you to the judges. Thank you, Venus. She can't see me. She logged off. Ja. Skal vi have et fælles billede? Ja, okay. Ja, mig også. Jeg går bare i split, ja, det er rigtigt. Det er sådan, det er. Christian, jeg skal ikke stå ved siden af mig, så kommer jeg til at ligne dig, jeg ved ikke hvad. Skal ikke sammenligne den første dag.